navn er Max Charming. Der er verdenskudersud på Christiania. Vi kan rapportere, hvordan det hele begyndte. Everybody was kung fu fighting. Those kids were. Den her der. Hvem fanden er han, Charlie? Han fra Rønsby. Nej. Hvad er det for? Det kommer til at tage det. Sidste år. Er vi i gang med FBI? Jo, det var i går. Kom i skrevet. Så jeg har ikke engang lavet. Skål. Jeg tror, der er noget samspil. Ja, jeg kender den også. Gør så. Hallo? Fint. Nu skal det også være noget. Ja, det skal blive helt sådan. Lån på en gang fra det i folkeskolen. Ja? Møde mig for en trappen på den rustende byggeplads. Hej, pengene. Har vi glemt det? Lad jeg gå den her gang, vi skal stille chefs bil. Og man kan tage den hen til nabohuset. Nej, vi glemt det. Svend! Det er et af vores chefsbil, er det ikke? Ja, det skal jeg også. Nej. Skal vi vise dig? Kan du finde det, der skal jeg? Jeg har lært på tricks. Jeg skal lige spørge. Lad os gå tage det. Hvor fanden er Allan? Han kommer vel snart. Det må du også sige. Allan, han kommer nok snart. Hold kæft, hvad er gjort? Hvad fanden er du? Det er langt ud.